Det er fornuftigt, ja. Og så begynder den på den der bankelyd der igen. Er der nogen, der kan hjælpe mig med, hvor det kommer fra, eller et eller andet? Ja, den her, den kunne også sættes på, men jeg ved ikke helt, hvornår den får ordentligt endnu. Men ja, det er den bankelyd her, jeg tænker på. Om der er nogen, der ved, hvad den kommer af. Og så måske også den der viskelyd, der kommer, når jeg gør sådan her. Det er det.